Baggrund. Der er stridighed omkring, hvornår fascismen optrådte for første gang. Nogle mener, at det var i det gamle Rom, andre mener, at det skete tidligere. Men hvad der er stor enighed omkring, er, at den viste sig tydeligt efter 1. verdenskrig. Ofte taler man om den italienske fascisme, selvom nazismen, som er forgrening af fascismen, også opblomstrede i den tid. Men da den italienske fascisme er en renere form for fascismen, tager vi udgangspunkt i den. Men hvordan var det egentlig, at fascismen blev populær? Efter 1. verdenskrig, som sluttede i 1918, følte mange italienere, at de på trods af, at de havde været på vindersiden, alligevel havde tabt så meget gennem krigen, at der var tale om en lemlæstet sejr. Der var store økonomiske problemer i landet, som var hærget efter krigen, og folket var nedslået og uforenet. Det var i denne frugtbare jord, som især Mussolinis nye propaganda faldt. Mussolini tilbød et alternativ til dette, og selvom han i starten ikke havde meget opbakning, blev hans tilhængerskare dog større og større. I 1921 dannede Mussolini partiet PNF, som var det nationalfascistiske parti. Han iscenesatte marchen mod Rom, hvilket var en march af flere tusind fascister mod Rom for at vælte regeringen. Her fik fascismen endeligt fat i Italien. Teoretikere. Mussolini var først socialist, men blev ekskluderet af partiet, da han gik ind for Italiens deltagelse i 1. verdenskrig. I 1919 grundlagde han den fascistiske bevægelse og terroriserede arbejdere og faglige organisationer. Han fik støtte af borgerskabet og storkapitalen. I 1921 stiftede han det fascistiske parti, og efter marchen mod Rom blev han regeringschef. Mussolini blev diktator i Italien, indtil han blev smidt af i 1943 af kong Victor Emmanuel. Det skete, da allierede tropper trådte i land ved Sicilien, og kong Victor straks beordrede Mussolinis tilfangetagelse. Kongen blev støttet af storfascistrådet. Benito Mussolini var stifteren og lederen af fascismen i Italien, før han blev taget til fange. Alfredo Rocco var bannerføreren for den italienske fascismes økonomiske politik. På trods af fascismens forkærlighed for staten, ønsker denne ikke en kollektivisering af økonomien på linje med sovjetrussiske nationaliseringer. Han mente, at korporatismen, som vi vil fortælle lidt mere om senere, der opponerer med både det frie marked og kommandoøkonomier, var at foretrække. Kapitalisme fører til en ustyrlig jagt på profit. Fascisterne de mener ikke, at mennesker er lige. I fascismen der er slægten og ikke mindst staten vigtigere end det enkelte individ, som efter deres opfattelse er både svagt og blot et bidrag til slægten. Derfor kræver den fascistiske stat en ubetinget lydighed af individet. I fascismen mener man også, at de svageste mennesker de skal sorteres fra, da den her menneskelige race som helhed er vigtigere end individet. Det fascistiske samfund det er et hierarki, der består af tre forskellige lag, hvor enhver har sin plads. Øverst har vi lederen, og dernæst kommer krigerne, hvis rolle er at hjælpe den her leder, og i bunden har vi så resten af folket, som blot skal adlyde lederens ordre. Derudover så mener man, at alle sociale grupper i samfundet til enhver tid kan arbejde sammen om det fælles bedste for nationen, for fællesskabet er jo trods alt vigtigere end individet. Altså er alle i det fascistiske samfund altså knyttet til et stort livs- og skæbnesfællesskab. Og enhver kritik rettet mod det her fællesskab, den er simpelthen kriminel. I fascismen der går man ind for en stor og stærk stat. Det vil sige, at ledere må blande sig i alt, hvad der hedder privat og socialt liv. Faktisk så er der slet ikke noget, som hedder privat liv, og der eksisterer ikke noget menneskeligt, da staten er alting. Staten den består af en diktator eller leder med en stor stærk magt, og den her leder har ret til at bestemme alting uden forhandling med folket. Lederen har nemlig ifølge fascismen så stor en viden i folkets ønsker og behov, at han kan regere uden videre. Styreformen i det fascistiske samfund er et diktatur. Fascismen er en totalitær ideologi, hvilket vil sige, at staten foregiver, at den omfatter alt og den ved alt, og at den kan blande sig i alt. Magten ligger ubetinget hos lederen. For eksempel i det fascistiske Italien, hvor det var Benito Mussolini. A regulated state integrated economic sector.
udtalt af Stanley Payne. Med dette citat, der beskriver Stanley Payne, hvad fascismens økonomiske tankegang var. Oversat der betyder det en reguleret, statsintegreret økonomisk sektor. For at opnå dette blev der anvendt forskellige knep af det fascistiske regime. Det mest elementære var kooperatismen. Ideen bag kooperatismen er, at arbejdsgiver og arbejdstager bliver én enhed. Da den fælles interesse altid ligger over individets interesse, så samarbejder arbejdstager og arbejdsgiver altid for nationens bedste. Da det i den reelle verden ikke altid fungerer, blander staten sig i det. Dermed opstår der tvunget autoritær kooperatisme, som gør, at den økonomiske sektor bliver underlagt staten. Den er altså en del af den store statsorganisme som én enhed. De fascistiske nøgleord er derfor, at slægten og staten er over individet. Fædrelandet og nationen, i det der ligger stor vægt på fædrelandet, ligesom det også blev i Romerrigets tid, og at den også er vigtigere end det enkelte individ. Romerriget, ja, det var der Benito Mussolini fandt sin inspiration, og at det også var tale om, at det var der, det opstod. Så survival of the fittest, at de svageste i samfundet ligesom skulle sorteres fra, da det var staten, der var vigtigere som helhed. Og så diktatur, det var styreformen i det fascistiske samfund.